Berit, hvorfor skal det partout blive fyringssæson hver evig eneste efterår? Så, Flemming, se, der kommer en brochure. Nå, hvad skulle det nytte? For nu er det futter jo af i løbet af 0,5. Flemming, der kommer et tidspunkt i en hver kvindes liv, hvor hun overvejer at skifte fyre. Gør der det? Flemming, jeg vil have naturgas! Vil du have naturgas? Nej, det bliver så dyrt! Berit, 38 år er ingen alder for et oliefyr. Men se, hvor tog de her viskestykker og viklet om rørene. Flemming, jeg vil have mere varme og tryghed og mærke, at jeg lever. Og så slipper man også for alt det der oliebestilling. Vil det sige, at vi aldrig mere skal bestille noget? Ja, og tænk på alt den plads, det giver. Åh, Berit, du har da heller ikke andet end plads i hovedet. Så, hvis vi nu slår den væg ned der, så kunne du få dit eget lille kontor dernede. Mit eget lille kontor? Ja, sådan rigtigt. Mandfolkekontor med papirer og telefoner og overarbejde. Og så kunne papirkuren stå der. Kunne den det? Ja. Og hvis vi sætter regnemaskinen der, så kunne jeg sidde med næsen den vej, og så kunne jeg også holde med måleren. Skift til naturgas. Nu er der jubilæumstilbud. Flemming, se, der kommer en brochure. Nå, hvad skulle det nytte? For nu er det futter jo af i løbet af 0,5. Flemming, der kommer et tidspunkt i en hver kvindes liv, hvor hun overvejer at skifte fyre. Gør der det? Flemming, jeg vil have naturgas. Vil du have naturgas? Nej, det bliver så dyrt. Berit, 38 år er ingen alder for et oliefyr. Skift til naturgas. Nu er der jubilæumstilbud.